Jeg er lige bag dig, Lars. De er hoppet ud. Ej, bagfra. Han kom op fra os, eller? Fuck det, de ud af, mand. Ja, var det typisk. Så var jeg lige løbet ned foran dig, og så kommer han ind imellem os. Nej, hold nu kæft. Ej! Så blev jeg så skudt i ryggen. Ja, det er totalt unfair. Det synes jeg, vi skal skrive, at de ikke må. Ej, de er allerede oppe ved fladet, oppe ved rampen. Den er helt over fladet nu. Kampvognen. Kæft, hvor kommer de bare væltende, mand. Ej, han sidder lidt om bag, mand. Det værste er, jeg møgpløjer bare på de der forbandede tanks, og der sker ikke en skid. Nu kan vi ikke spawne dernede, eller hvad? Ej! Ej! Trækker jeg mit reparationskit og skal til at skyde. Fucking spliffy. Der er en kampvogn oppe ved B.